Men lad os se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Fordi det er egentlig en rigtig sjov øvelse, og vi skal bruge den til alt muligt, altså som jeg sagde før. Og den er altså vigtig, at den sidder på plads. Og hvis det er fordi, at det ikke fungerer for dig, så er det fordi, du har simpelthen taget afstanden for stor. Godbiden op. Det var det her med at sidde. Så får hun for at sidde. Det var fint. Og skal hun lige sidde? Jo.